apparence, les choses sont très faciles pour vous. Vous êtes jeune, vous êtes jolie. Sammen. Velkommen til dag 100. Oh my god! That's wild. Da jeg startede det her projekt og sæson 3 af det her daily vlog video hver eneste dag, der havde jeg nok ikke tænkt, at jeg ville klare 100 dage. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, at jeg gjorde. Jeg synes, det har været sindssygt spændende, men jeg har kunnet mærke på mig selv sådan den seneste uge to, at det er nok nu, jeg skal sige tak for det projekt, fordi at jeg kan mærke på mig selv, at de dage, hvor der bare er en fuld dag, hvor jeg bare arbejder og sidder på kontoret, jamen så bliver jeg nærmest irriteret på mig selv over, at jeg ikke har mulighed for at filme noget til jer. Og sådan, der er bare dage, hvor jeg bare har brug for at slappe af og holde weekend, og ikke nødvendigvis filme hele tiden. Men jeg vil egentlig gerne forklare, hvorfor det var, jeg startede det her projekt. Efter at have kørt den der psykopat daily vlog projekt på et år, så kørte jeg en ny sæson, hvor jeg fejlede efter 15 dage, og så har jeg så kørt den her nu på 100 dage. Grunden til, at jeg startede sæson 3, var egentlig, at jeg gerne ville lave noget mere. Jeg ville gerne holde mig lidt mere i gang efter corona, og sådan noget, hvor man har fedtet en lille smule og sådan noget. Så havde jeg bare brug for at få et spark i røven, og sådan presse mig selv sådan rent kreativt, og rent sådan arbejdsmæssigt, og bare skulle lave noget hele tiden. Og så ville jeg egentlig også gøre det for at få lidt gang i min YouTube-kanal efter, et langt stykke tid havde jeg ikke uploadet særlig meget, hvilket jeg var mega nederen over, så derfor tænkte jeg, at så ville I derude kunne få en masse forskellige indhold. Jeg gjorde det egentlig også for at lære mig selv bedre at kende, når man bliver presset ud i de der situationer. Så det var rigtig, rigtig spændende. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig spændende. Jeg har lært en masse om mig selv, sådan jeg har kunne mærke efter ordentligt, sådan, okay, hvad er det, der er galt nu her? For eksempel de dage, hvor jeg havde mindre lyst til at filme, eller jeg ikke havde noget at lave, eller jeg var ked af det, har ikke lyst til at filme, eller sådan noget i den stil, så kunne jeg mærke efter, okay, hvorfor er det så, du ikke gider at filme i dag? Og de dage kommer selvfølgelig, og dem skal man egentlig bare acceptere, som de er. Og jeg synes, jeg har opnået det, jeg ville med det her projekt her. Jeg har været mere aktiv på min YouTube-kanal, altså det går sindssygt godt lige i øjeblikket, synes jeg, jeg får. Selvfølgelig ikke de samme visninger, som jeg gjorde dengang, det er også fint nok, det har jeg accepteret. Men jeg kan se på både kommentarer og mine mundlige visninger og det hele sådan, det kører mine algoritmer, det kører langt bedre i og med, at jeg er mere aktiv. Og det kan YouTube godt lide, så det er mega fedt. Jeg har fået presset mig selv hver eneste dag, både kreativt og sådan mentalt og det hele. Så det synes jeg også har været mega fedt, men jeg tror bare, jeg kommer til det punkt, som jeg egentlig også kom til. Den gang jeg stoppede den allerførste efter 407 dage, at for mig, der tror jeg, det er svært at skulle lave noget hver eneste dag, specielt hvis det også kan være sådan virkelig kvalitet, og der virkelig bare er kredset for det. Og det var sådan lidt det, jeg sådan kom her til sidst. Jeg synes, det var svært sådan at kunne få lov til at kredse om det, fordi jeg har et fuldtidsarbejde, og der er sådan mere eller mindre på arbejde sådan fra mandag til fredag, nogle gange også i weekenden. Så det er svært ligesom at komme ud og lave noget sindssygt fedt indhold, og have tid til det, fordi jeg ligesom også skal tjene de penge, der gør, at jeg kan have min bil, have betalt husleje, forsikringer, mad på bordet, alt det der. Fordi at jo, YouTube, jeg tjener penge på det, men det er ikke nok til, at jeg kan leve af det. Det havde været noget andet, hvis jeg kun lavede YouTube, jamen så ville jeg også selvfølgelig kunne lave nogle andre ting også, og have mulighed for og langt mere tid til at lave videoer. Men jeg tror bare, at jeg kommer til det punkt, at når jeg både har et arbejde og YouTube, jamen så er det svært at prioritere begge ting 100%. Så det er en af de grunde til, at jeg har sådan valgt at sige, okay, det er nu, vi stopper. Stop, mens lejen er god, kan man sige. Og jeg tror, at i stedet for, at jeg skal fokusere på at så uploade, lad os sige, 2 eller 3 gange om ugen, men så er det altså også bare legende. Altså, til sidst så synes jeg også, det blev sådan, at jeg filmede bare for at filme, selvom der ikke skete noget. Kontra hvis man planlægger det, og man filmer, når der sker noget. Altså, forstår I det? Det tænker jeg, gør. Og jeg tror også, det var nok også det, der endte med at ske sådan til den første daily vlog, at sådan, der skete ikke noget til sidst. Sådan, og så stoppede jeg egentlig med det, og så filmede jeg egentlig bare, når der skete noget. Og det tror jeg, det er det, at jeg kommer til nu her i fremtiden og virkelig planlægge det ordentligt og virkelig lave det lækkert og bruge lang tid på det, fordi at hvis man virkelig skal kredse for videoerne og gøre dem rigtig lækre og sådan noget af det, jamen så 24 timer ikke så lang tid både til at filme og redigere og uploade thumbnail, alt det der.
Så jeg tror også, hvis jeg får lidt længere tid til at lave videoerne, så bliver de også langt bedre. Så det tror jeg egentlig, det jeg har fundet ud af sådan her over den seneste 2 uger. Jeg vil gerne klare de 100 dage, fordi det er alligevel ret meget. Og jeg er glad for, at jeg gjorde det. Jeg synes, det har været mega spændende, og det er dejligt at være i gang med YouTube igen og sådan noget der. Men jeg kan også bare mærke, at de dage, hvor jeg bare har brug for bare at ligge på sofaen og lave ingenting og sådan have lidt nogle dage, hvor jeg bare slet ikke laver noget, det har jeg sgu savnet. Og sådan, til sidst så blev jeg sådan lidt irriteret over, når der ikke var noget indhold og sådan. Det har jeg nok også kunne mærke, at jeg har været lidt frustreret over det. Så jeg tror egentlig bare, at det er kommet til det punkt, hvor jeg bare skal sige stop til det. Det bliver højst sandsynligt nok sidste gang. Men mindre der virkelig, virkelig sker noget, at jeg går all in på YouTube eller et eller andet i den stil, så kunne jeg ikke forestille mig, at jeg vil tilbage til daily vlog, fordi jeg har mit arbejde ved siden af. Så det håber jeg selvfølgelig, at I accepterer. Jeg ved, at der er mange, der har synes, det har været fedt, at der har været videoer hver dag, også selvom der ikke er sket så meget i dem. Og det appreciate jeg virkelig meget. Jeg synes, det er mega fedt til jer, der har fulgt med hver eneste dag. Det betyder sindssygt meget. Men jeg tænker, at det kommer til at blive endnu federe her i fremtiden, fordi at jeg får mere tid til at lave hver enkelt video, og der bliver højst sandsynligt også langt. Det bliver højst sandsynligt også langt bedre indhold og bedre filmet og alt sådan noget, fordi jeg har lidt mere tid til det og få planlagt det ordentligt sådan noget kontra, når det er hver eneste dag. Så det håber jeg så, I ser frem til, men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Det bliver bare en snakkevideo om, at ja, det bliver den sidste video af Daily Vlog-projektet, dag 100. Det bliver fandme mærkeligt ikke at skulle filme de næste par dage, det skal man godt nok lige vende sig til, tænker jeg. Men altså, tak fordi I så med, og tak til alle jer, der har set med alle 100 dage. I really appreciate it. I er fandme for dejlige. Og så ses vi egentlig bare til min næste video. Jeg håber at kunne uploade den 2-3 gange om ugen-ish. Måske kan det godt være, at jeg lige holder en lille pause på YouTube i en uges tid, for lige at genoplade batterierne og sådan der, og finde ud af, hvad der skal ske. Men i hvert fald så vil jeg sige tak fordi I så med. Vi ses. Ha' det rigtig dejligt. Hej hej.